Hej og velkommen til Berlin, byen hvor en SU rækker. Jeg står her foran Humboldt Universitet, et eliteuniversitet i Tyskland. Jeg har valgt at tage herhen for at komme ud i en anden kultur, få noget perspektiv på livet, studiemæssigt, men også kulturelt. Berlin er ikke langt væk. I har samme mulighed. I jeres tredje semester, der har I har et halvt år, 6 måneder, hvor I frit kan vælge, hvad I vil. I kan tage nogle semester i København og Aarhus. I kan også vælge at tage til udlandet og læse ved et andet universitet. Det gør I via Erasmus-programmet. Så får I 1200 kroner om måneden i støtte til det. Og oven i det får I også SU, så økonomien den er selvfølgelig lidt mere fordelagtig end derhjemme. Jeg vil gerne anbefale folk at tage til udlandet. Der er ikke mange, der gør det. Jeg har taget herned med min kæreste. Altså, der er flere muligheder for at prøve noget nyt. Og det ser jo godt ud på CV'et at være i udlandet. Plus man også lærer en masse om, hvordan lærer de på et andet universitet. Og når de snakker om, at de har en humboldtiansk stil i Aarhus, hvad mener de så? Det tror jeg nok, de har en idé om her. Jeg skriver også mit speciale her i Tyskland. Det vil sige, at jeg har et helt år samlet set. Og det har I også muligheden for. Så skal I bare søge om at få 2 vejledere. Så får I mit tilfælde en tysk vejleder og en dansk vejleder. Og så snakker man sådan sammen om det. Det er egentlig meget enkelt, og det er en fantastisk oplevelse at komme ind i en anden by, møde nogle nye mennesker og se sociologi i et komparativt perspektiv. Tak.